Ja, vi er på vej til Aarhus, hvor vi skal ind og høre 90'er festival. Og det er Idiot i friheden. Ja. Og stopper det til venstre. Hele dagen lang. GPS'en har styr på det. Jeg håber vi da.
status efter en vellykket festival? Nu har vi været i Aarhus til festivalen, nu er vi på vej hjem. 2 packs. Og vi skal prøve den nye homestyle burger. Mmm. Bon appetit. Nye smoky cheese. Homestyle. Hjem til Aarhus. Wow. Hjem til dig, Aarhus. Yeah. Hjem til Aarhus. Wow. Hjem til Aarhus. Wow. Hjem til dig, Aarhus. Wow. Jeg tager mig sammen til at komme hjem. Hjem til Aarhus. Wow. Og Globus Guld. Juhu.